tænder i den. Hva? Det er fandme ikke helt lovligt. Der er sgu da lidt. Wow. Smukt. Ej. Lækker eddike i sig. Hva? Ja. Vi slagte det. Vi skudte. Der er udgangshul. Så sidder den godt. Så sidder den, skal sådan til. Ja. Helt som lungen er der. Ej. Fedt. Ja, så røg den fjerde gris ned. Og Nicolaj og jeg, vi kommer ned fra spøget heroppe. Og vi ser, der står en plettet gris overhovedet, og vi synes ikke, den ser særlig stor ud i. Og det regner den ikke for særlig meget. Vi kommer lidt tættere på, og så ser vi, spotter Nicolaj, at det faktisk er en, borre. Det er en kejler, en lille kejler. Og så fordi det er så tæt på lejren, så tænker vi, så kunne vi lige så godt tage ham her med. Det er så fint, så kunne vi tage, så kunne vi få alt kødet med, fra ham med ud. Ja, så nu skal vi bare skal vi tømme maven på ham, og så skal vi have kødet med tilbage. Men det var simpelthen super fed pyrs op igennem. Han stod og stod bare med jorden med hovedet i jorden hele tiden. Jeg kom ind på en 10 meter eller sådan noget. Pilen hænger fast lige fanerne i kroppen på ham. En helt smut ind i blodet. God lungesvejs på pilen. Og den, den falder ud efter 20 meters sprint eller sådan noget, så fortsætter han rundt om bakken der, og han har nok løbet en, jeg skal måske på 80 meter eller sådan noget, inden han går ned. Og det var simpelthen så fedt. Det var fedt at se ham bare ligge for ind der, især efter det blodspor, vi fulgte på det ene svin, der egentlig var blevet skudt. Skudt rimelig godt. Så det var fedt med en, god afslutning. Måske lige ud og jage lidt i morgen også. Jeg ved ikke, hvor det bliver henne af. Men, og så skal vi tilbage. Raus.